Vi skal prøve at beregne pH, når vi tilsætter en stærk base til et puffersystem. Og i det eksempel, der består vores pufferopløsning af lige dele ammoniak og ammonium, og derfor får vi en pH-værdi i puffersystemet, som egentlig bare er lig med pKs-værdien. Men vi skal prøve at tilsætte noget natriumhydroxid til det her puffersystem. Og natriumhydroxid, ja, den indeholder hydroxidioner, som er en stærk base. Så den stærke base, vi tilsætter, den vil straks begynde at reagere med den syre, den svage syre, som vi har nede i puffersystemet. Og det skal vi prøve at opskrive et reaktionsskema for. Så den svage syre, ammonium, vil altså reagere med den stærke base. Og det vil ske fuldstændigt, fordi den stærke base er helt tosset med at optage de hydroner, som den svage syre indeholder. Og så bliver der dannet noget ammoniak og noget vand. Så vi skal prøve at regne startkoncentrationerne ud. Undskyld, startstofmængderne. Altså inden vi har tilsat hydroxid, hvor meget ammonium er der, og hvor meget ammoniak er der. Og grunden til, at vi bliver nødt til at regne stofmængder, det er fordi, vi tilsætter en portion, et volumen af det her hydroxid. Og når vi tilsætter et volumen, ja, så ændrer alle koncentrationerne sig. Så vi kan ikke tillade os bare at regne i koncentrationer her. Vi bliver nødt til at regne i stofmængder, altså simpelthen i antal. Og måden at regne de her start stofmængder ud, ja, det er at betragte, hvad er deres koncentration, og hvor stort volumen arbejder vi med. Fordi stofmængden er for eksempel base her, den er så lige med det volumen, vi har, gange den koncentration af base, vi arbejder med. Så volumen er 0,1 liter, og koncentrationen var 0,05 molær. Så med lidt hurtig hovedregning giver det 0,050 mol. Og den tilsvarende stofmængde af ammonium kan regnes ud på præcis samme måde. Det er samme volumen, vi bruger, og koncentrationen er også den samme. Så det giver også 0,0050 mol ammonium. Så det kan vi allerede indsætte her som startkoncentrationer. Undskyld, startstofmængder. Så skal vi regne ud, hvor stor en stofmængde hydroxid tilsætter vi. Og der får vi at vide i opgaven, eller eksemplet her, at det er 20 ml. Det er altså volumen tilsat. Og vi har også en koncentration af natriumhydroxid på 0,1 molær. Ups. Så stofmængden af hydroxidioner er igen V gange C, altså de 20 ml gange koncentrationen. Det må give 0,0020 mol hydroxidioner. Så det vil sige, at vi tilsætter 0,020 mol hydroxidioner. Og de reagerer fuldstændigt med NH4. Så det betyder, at også forsvinder den samme mængde ammonium. Der forsvinder altså 0,0020 mol ammonium. Så meget var der i starten. Nu forsvinder der så mange mol. Vi er altså her ved ammonium. Så må der være 0,0030 mol tilbage efter reaktionen. Og tilsvarende over ved ammoniak, der var 0,05 mol. Og nu er der så blevet dannet
0,0020 mol ammoniak. Jamen det giver i alt 0,0070 mol. Så det er slutningen, altså efter reaktionen er slut, så er der så meget tilbage af ammonium, og der er blevet så meget ammoniak. Det der var i starten, plus det der er blevet dannet. Der er ikke noget hydroxid tilbage ved slutningen af reaktionen. Det er alt sammen blevet forbrugt. Nu skal vi bruge pufferligningen igen. Og den findes jo i mindst to forskellige udgaver, og da vi nu kender stofmængderne, er det smartest at bruge den nederste udgave her. Så vi opskriver den ligning, som vi skal bruge, og indsætter de værdier, som vi har slået op eller har regnet ud. PKS, ja, det var syrestyrkeeksponenten for syren i puffersystemet, og den kan vi slå op til 9,25. Og så har vi logaritmen til, her skal vi så have basen. Basen, det er altså. Det er ammoniak, der er basen. Og den har en stofmængde på 0,0070 mol. Og syrens stofmængde. Sådan. Og det taster vi alt sammen ind på lommeregneren. Så det giver alt i alt en pH-værdi på 9,62. Konklusion, det vil sige, pH efter tilsætning er 9,6. Jeg bruger to betydende cifre, da vi har fået to betydende cifre i vores oplysninger her. Men det var lidt om at beregne pH-værdi efter tilsætning af stærk base til puffer. Tak.